Hej skuret. Hej! Mig og Bruno. Bruno! Lidt af Jette. Nej, det ej. Vi keder os. Klokken er 11:15. Det er en lørdag aften. Hvad fanden sker der, mand? Der er intet af det jo, virkelig. Så vi har besluttet os for at lave en Ask Us video. Og det er ikke sådan en Ask Us video, som det normalt er. Fordi at... Vi har ikke spurgt nogen. Nej, vi har ikke spurgt nogen om spørgsmål. Og så lyder det, som om vi selv har fundet på dem. Nej, det har vi ikke. Så vi har... Ud af klub. Ja, jeg vil. Hvad hedder det? Vi prøver fra formspring se på de spørgsmål, der kommer derfra. Det bliver sådan nogle random spørgsmål og svar, der kommer forhåbentlig. Ej, stop. Okay. Vil du gerne have en kæreste? Det vil, Hej. det vil jeg faktisk gerne, ja. Ja, hej. Jeg har ikke nogen. Jeg prøver at love. Kan du lide mig? Kan du sige noget på italiensk eller spansk? Altså, jeg kan godt sige noget på spansk. Hun er sådan, hun er spansker. Jeg kan godt spansk. Hun er peruer. Spanjol. Jeg er fra Peru. Så hun snakker spansk. Jeg forstod det heller ikke først, så jeg kan godt forstå, hvis du heller ikke gør det. Okay, er der en dreng, du er sur på? Og ved han det er godt? Hvem er jeg sur på? Ja. Ja. Ja, siger jeg. Ja. Godt. Jeg er sur på... Lad mig lige tænke. Vi vender tilbage om 10 minutter. Hvad så hvis jeg bliver gift med en fodboldspiller? Sådan som for eksempel... Joke! David Beckham. Han er bare... Jamen, du skulle... Hvad tænker du på, hvis jeg siger Kid Life? Hvad er det? Røv Ej. og negle. Det er en serie, der kører om Det ved Kid. jeg sgu da godt. Okay. Røv og negler. Det har jeg allerede sagt. Men ja, jeg kan ikke lide Kid. Jeg er ikke glad, pæk. Jeg har lært det. Jeg har lært Du kan ikke synge, stop dig selv. Okay, nej. Vi... Så svarer jeg heller ikke. Hold nu kæft, din... Nej, hvem stoler du mest på? Vil en? Det kan jeg sgu da ikke. Eller jo, det kan jeg. Mig. Ej, det tror jeg ikke. Ja. Hvilke danske YouTubere ser jeg? Jeg ser mig selv. Mig og min søster, vi har en YouTube-kanal. Tjek dem ud. Tjek dem ud. Vi hedder Signe og Janne Fyn. Ej, tjek dem ud. Bare søg på Janne Fyn. Vi har lavet nogle videoer, hvor vi synger. Der skal nok komme nogle flere forløb til dem, der har set. Og tak for jer. Hvor er du sød. Ja. Men ham der er Stupidogos. Ham så vi i dag. Christian. Ja, vi så ham ude i Kolding i dag. Vi gik faktisk efter ham. Vi følte efter ham. Og det er ikke stalkeragtigt. Du gjorde 5 år. Nej, jeg giver det en af de. Det var faktisk ikke stalkeragtigt. Det var fordi, det er lang tid siden, ved at være lang tid siden, jeg har set hans lillebror. Og det er derfor, du skulle Ja, og så jeg vil gerne have... løbe efter ham. Ja, hold nu kæft. Christian! Ej, det er fordi, at jeg vil gerne have, at han skulle hilse ham. Hvis de godt, at man faktisk kan spise. Hold nu, du er så højlydt. Jamen. Jeg pust. Ja. Ej. Hvis de godt, at man faktisk spiser. Jeg tror, det er... Jeg kan ikke huske, om det er om året. Jeg kan ikke huske, om det er om året, eller om det er i ens liv, man spiser gennemsnitligt 7 edderkopper, når man sover. Det er faktisk ret ulækkert. Prøv lige at tænke på det. Luk munden, når I sover. Det sidste køb. Jeg har købt den her bluse i dag. Og jeg har købt den her. Og de her Adidas bukser. Og det har jeg også. Jeg har på nu. De er faktisk bare pænt dejlige. Kan man godt se. Så har jeg også købt nogle gajoler. Det ligger et eller andet sted dernede. Og nogle leggings. Jeg har købt film. Købte mere. Du købte den der t-shirt der. Nå ja. Og så købte vi mad. Mad. Der var smagsprøver. Der var smagsprøver på Hvorhen? cookies. I Bilka. Nå ja! Du spiste dem selv. Ja, det kan jeg sgu da ikke huske. Og det tror jeg nok. Det er næsten værre end mig. Hvilken serie er din yndlings? Venner.
Venner. R-I-E-N-D-S. Ligesom Joey og Rakel. Og Pibe. Ross og Monika. Hvem er den sidste? Ros. Det er Chandler. Ej, så fint. Hvem skrev du sidst med? Jeg skrev med Sara. Jeg skrev med. Jeg skal lige se, Sara Boysen hvad med. jeg skrev med. Nu hader hun mig. Det er dag. Det er i dag. Det er søndag. Gud velsigne dem. Det er en heldig søndag. Okay. Fuldstændig. Jeg har virkelig meget energi. Det kan man nok ikke se. Skal ud og løbe. Ja, vi har lykketøj på. Oh yeah. Oh yeah. Hvordan siger man ikke noget? Noget. Videre. Videre. Ja. Er du kilden? Ja, det er jeg sammen. Nej. Så hvis man kommer over og kilder mig, så tæsker jeg, fordi jeg har sådan en god refleks. Pas på, jeg har prøvet det. Ej! Au! Videre. Tror du ikke... Tør du skrive dit nummer? Altså, ja, jeg er bare totalt bange. 112. 911. Skal vi ikke stoppe for i dag? Jytte og Bruno-patruljen. Lytte Jytte. Porno. Ikke Porno-Bruno, det er Porno-Bruno. Jeg er pisse ligeglad. On duty to please that booty. Bam! Med nødjuice. Hej, Bye bye.